Hej, Kenny Frederiksen og Stine Bagstrup. Jeg har en nære i tasken, Og John. Sådan. Pænt ved hilse alle sammen. Jeg har lider begge to af Tourette, er det ikke rigtigt? Og det oplever vi allerede, at det kommer vi til at opleve sikkert i løbet af snak her, for jeg ved, det fylder mere, hvis man er lidt nervøs. Prøv lige at helt stille, ikke? Og hør, hvor sej jeg er. Jeg har glemt min motorsav. Ja, for jeg skulle lige til at sige, hvad har Jeg har en nære i tasken. Jeg har en bus fuld med nære, der brænder. De vil være nysgerrige på, hvad det er, I har tics omkring. Altså, er det... Prøv nu lige at høre her. Mit ego, det beskytter jer alle sammen mod at blive solbrændt og fremmed liv. Du lavede en lige der, ikke, Kenny? Ja, du lavede en lige der, som du i virkeligheden helst havde været fri. Lige præcis, ikke? Og det er jo også det, I gør i det program, som rigtig mange har set i går. Et fantastisk program. Og I var jeg i hvert fald bare for søger. Men hvis du stoppede med at snakke sådan, så havde jeg mere taletid. Ja. Folk med Tourette har et overaktivt indlæringssystem. Man indlæringsevne. Jeg er en lille smule grimme. Du kan få den op i røven, det lille nar. Jeg har en kæmpe pik i røven. Og det er jo i virkeligheden det, man Du har en lille nære i tasken. Kan tage med fra den her serie. Du skal virkelig ikke sige undskyld. Det er jo det, man også kan tage med det fra den her serie, som også har været pointen omkring. Lad os lige mødes med andre, der har det ligesom os selv, hvis nu vi føler, at vi har det svært med.